Hej, hvem er du? Jeg hedder Ben. Hvad laver du her? Han laver lyd. Nå. Han laver lyd på de der basic. Hej, hvem er du? Pia. Hvad laver du? Du laver lys? Nej. Hej, hvem er du? Hej, jeg hedder Peter. Det er måske til i aften. Hej. Hvem er du? Jeg er sulten. Hej. Hvem er du? Jeg er bare en gay crush, jeg er en groupie. En groupie? Hej. Hvem er du? Jeg hedder Paul. Nej. Hvad hedder du rigtigt? Til Pia, så jeg tager lige en tallerken. Og jeg ved det nu. Jeg ved det nu. Nej, nu er vi en anden en. Hej, hvad hedder du? Jeg ved det nu. Det er Hejlesen. Jeg ved det nu.